For ikke ret lang tid siden, så havde jeg besøg af en af mine gode venner. Attila hedder han. Attila er fra Rumænien, men han siger selv, at han er ungarer. Han flygtede dengang Ceausescu, han var overhovedet over Rumænien. Han er dansk statsborger i dag, har sit eget hus, betaler sin skat med glæde, og når vi spiller mod svenskerne, så holder han med Danmark. Men en aften så havde jeg besøg af Attila, som jeg også kalder ham. Det var en dansk version af Attila. Så siger han, du Henning, en af mine venner, han er ved at bygge en muslimerfabrik. En hvad? En muslimerfabrik. Ja, og hvad laver man der? Jamen, der laver man muslimer. Jo. Og hvad gør man med dem? Dem spiser man. Du mener en muslingerfabrik? Ja, muslimer. Det er ikke nemt at komme til Danmark fra et andet land. Det har det ikke været for Attila, ligesom med tusindvis af andre mennesker. Samtidig så forventer vi, at folk, der kommer til vores land, de fra dag 1 skal opføre sig, som om de var danskere. Det kommer ikke over en nat, og det kan vi heller ikke forvente af dem. Men hvis vi møder dem alle sammen på en god måde, med venlighed, og hvis vi tør at invitere dem indenfor, hjemme hos os selv, og blive venner med dem, så tror jeg på, at vi kan ændre verden. Så kan vi ændre Danmark. Så kan vi ændre holdningen til muslimer, til folk med en anden hudfarve. Og måske skulle jeg så lige sige, at Attila er faktisk ikke muslim. Men jeg har også gode muslimske venner. Det, der er mit budskab, det er, og det er ikke politisk budskab, det er, vi skal alle sammen tage os af hinanden. Og hvis vi begynder ved os selv og er ven med en udlænding, så tror jeg på, at verden vil være meget anderledes. Og så tror jeg på, at Pia Kjærsgaard ikke vil have den magt, som hun har i dag.